Hvad er et kunstmuseum, og hvad er museologi? Det er det, jeg vil prøve at fortælle lidt om i denne video. Ifølge den internationale museumsorganisations definition, så er et museum en ikke-kommersiel, permanent institution, åben for publikum, til tjeneste for samfundet og dets udvikling, som indsamler, bevarer, udforsker, udstiller og spreder kendskab til materielle vidnesbyrd om mennesket og dets miljø. Og det er den definition, man siger, der danner grundlag for det, man kalder for de fem museumsøjler. Indsamle, bevare, forskning, registrere og formidle. Selve ordet stammer fra det græske mosaen, eller musernes helligdom. Her er den inspirerende og bevaringsværdige kunst hjem. Og museologi, det er så navnet på studiet af museerne og den måde, de fungerer på, eller den måde, de burde fungere på. Museerne som offentlige bygninger begynder at opstå omkring år 1800. Før den tid var det primært kongerne, der stod for at indsamle og opbevare kunst i deres private samlinger, og efterhånden i hele kunstkammeret, som man for eksempel gjorde det på Københavns Slot, Øh, som var forgængeren for det nuværende Christiansborg. Men øh, disse samlinger de var ikke åbne for publikum. I Danmark der bliver det Statens Museum for Kunst, øh, som er det første, øh, som bliver grundlagt i 1827. Og det er en konsekvens af nogle tendenser i tiden. Øh, dels at kunstvidenskaben så småt begynder at specialisere sig og vende frem, og dels tanken om, at man vil danne borgerne efter en kulturel, national og demokratisk identitet. Statens, eller statens museums historicistiske bygning den er fra 1896 og i renaissancestil, hvilket passer perfekt til dannelsesidealet. Museerne de står således for at bevare og fremvise den kulturarv, som vi ønsker at give videre særligt i velfærdsstaten i 1960'erne får museerne den her dannende funktion som når bredere ud. Staten støtter nu i stor stil opkøb af kunst og giver støtte til museer rundt om i Danmark, så kunsten kan udstilles i alle egne af Danmark og på den måde udligne kulturelle uligheder. Det er også i den forbindelse at Kolding kommer på kortet i kraft af Peter Rendal, som starter en folkelig protestbevægelse mod dette spild af skattekroner, som han siger. Hvordan kan et stykke bøjet jern være kunst? Det spørger han om i 1965. Museerne er fortsat øh, offentlige og ikke kommercielle, som det lød i definitionen. Så derfor så er de støttet af staten og kommunen. De statslige museer er støttet primært af staten, og de såkaldte statsanerkendte er primært støttet af kommunen. Dog så får de større statsanerkendte museer, som for eksempel Trappold, her i Kolding, støtte af staten, fordi de, deres arbejde er af national værdi. Men en del af museernes midler kommer også fra for eksempel entréindtægter eller udlejning af lokaler. Og i dag er nogle museer også begyndt at samarbejde med for eksempel virksomheder, som kan støtte eller sponsorere udstillinger. Men uden statsstøtten, så ville det være umuligt at opfylde øh, de andre opgaver som for eksempel registrering, bevaring og forskning. Opgaver som også optager en del plads på et kunstmuseum, som man ikke ser normalt som gæst der. Man kan sige at et museum det arbejder på tre niveauer. For det første er der genstandsniveauet, som drejer sig om museets udvælgelse og indkøb af kunst og bevaring af samlingen. For det andet er der udstillingsniveauet, der drejer sig om formidling og udstilling. Det er her, der skal kurateres, altså vælges emne for en udstilling og udvælges kunst og lægges en formidlingsstrategi. Og for det tredje er der museumsniveauet, her indgår for eksempel selve museumsarkitekturen, opbygning af hjemmesiden, samarbejde med omgivelser og museet som arbejdsplads. Det er en udfordring for kunstmuseer i dag, at den typiske museumsgæst faktisk er over 25 år veluddannet og i forvejen er kulturelt interesseret. Det er svært for museerne at nå bredt ud i befolkningen. En afgørende indsats for at tiltrække en bredere gruppe, det er derfor museernes formidling. Særligt gennem de udstillinger, som de laver. Og her er udfordringen at lave en udvalgelse og en ophængning, det vil sige en kuratering, som kan nå længere ud i befolkningen end det, man måske har set hidtil. Det kan være ved, at man laver udstillinger med meget kendte eller populære. Kunstnere. Det er da ofte meget dyrt, eller man kan også bevæge sig ud i et grænseområde af kunsten og eksempel udstille racerbiler, som Aros gjorde i 2006, og på den måde tiltrække en bredere øh, målgruppe. I dag er udformningen af museet øh, mindst lige så vigtig, øh, men også af andre grunde fordi nyere museumsbyggeri ofte også er ikonbyggeri, som er med til at brande ikke bare kunsten, men hele byen omkring og kan på den måde i sig selv som bygningsværk tiltrække gæster. Det gælder for eksempel Guggenheim Museum i Bilbao eller Aros i Aarhus, hvor man i det mindste gerne vil en tur op i regnbuen måske. Men som de fleste andre museer, der både har, så har det både spændende udstillinger og butik og caféer og lokaler til andre formål. Så det er tydeligt at se, at der allerede bliver gjort en stor indsats for at tiltrække mange gæster til museumsbygningen.